til Stigler i rød sovs. Så åbner vi jo munden, Robin. Mærk. Det ligner til Stigler, rent faktisk. Det er klamt. Du har vist noget mærkværdigt til Stigler, Robin. Nej. Nej, jeg har ikke søgt på Google. Okay, klamt. What fuck er jeg kugs? Hvad er det fanden, der siger, jeg skal holde den? Sådan her. Oh my god, det splatter. Hvad smager det? Prøv at spise det. Det skulle smage kirsebær. Nederne folk ved det. Det er det, min kalde kirsebærsovs. Hvad? Det er blå. Det er tykt. Det er blå. Skal der en tyk blodmasse så? Hvad?